Det jeg vil fortælle jer i dag, og den her øvelse, den er lidt speciel. Men jeg vil samtidig fortælle jer, at den er enormt effektiv. Fordi normalt, så går vi fuldstændig med automatpilot på. Vi lægger ikke mærke til, at vi går. Er det ikke rigtigt? Vi går fra det ene sted til det andet, og ved I hvad? Vi går mange kilometer hver dag, og vi lægger slet ikke mærke til, at vi går. Vi gør det bare automatisk. Så derfor, fordi det her det er noget, der er så automatiseret i os, så kan vi virkelig træne vores mindfulness her. Fordi nu kan vi prøve at lægge mærke til hver eneste lille skridt, vi tager. Og mærke inde fra kroppen, hvordan kroppen langsomt bevæger sig frem, og hvordan kroppen bliver drejet og vender sig, og langsomt går tilbage. Så jeg vil bede jer om at prøve virkelig at tage øvelsen seriøst. Vi skal ikke gøre det så lang tid, men prøv at tage det seriøst, og virkelig give dig selv den mulighed her de næste 5 minutter. Prøv at mærke, hvor hurtigt man går ud i tanker, reaktioner, og egentlig er et helt andet sted. Hvor hurtigt vi kan komme til at kede os, og gerne vil gøre noget andet. Og så beder vi os selv om at gå tilbage igen. Og jeg skal guide jer hele vejen igennem. Så forstår I, hvad øvelsen går ud på? Ja. Gå langsomt med opmærksomhed. Gå tilbage igen, hver gang du ryger ud. Okay? Og måske oplever du noget nyt, du ikke har oplevet. Hvem ved? Prøv at have en undersøgende, åben holdning til det. Du kan nu stå her, og så lige komme ind til det her, vi kalder bjergstilling. Vi har lavet i den stående yoga. Træk vejret godt, og send ligesom opmærksomheden hele vejen ned for hovedet, ned igennem kroppen og ned til fødderne. Stå lige og mærk fodsålernes kontakt til jorden. Og prøv virkelig at være her lige nu. Så det eneste, du skal lige nu, det er bare at mærke, at du er her. Du står her på dine fødder og mærker din krop. Og så når du er klar til det, så kan du langsomt nu begynde at løfte den højre fod. Det kan være en fordel og ligesom at have noget at støtte her ved maven, og man kan også have bare hænderne nede. Find den måde, du ligesom kan støtte her. Og så kan man så løfte foden nu, og så langsomt træde et skridt frem. Mærk fodsålernes kontakt til jorden. Og så læg mærke til, hvordan du helt automatisk flytter det næste ben. Og du igen løfter, placerer og bevæger kroppen frem. Du vil kunne opdage igen, at den anden fod løfter sig helt automatisk. Det sker helt automatisk. Der er faktisk mange øjeblikke, hvor vi står på et ben. Langsomt gå frem. Og have virkelig kontakten til dine fodsåler. Når du så kommer op for enden her, så kan du langsomt dreje rundt. Og prøv at have et hvilende blik ned til jorden, sådan skråt ned foran dig. Kom tilbage og stå i bjergstilling. Og så igen langsomt gå frem. Løfte, bevæge og placere. Mærk fodsålerne, som om du kysser jorden med dine fødder. Eller hvad du nu ellers kan bruge af teknik. Hvordan du langsomt går frem. Husk at trække vejret. Og så igen dreje rundt. Prøv at lægge mærke til hver eneste lille bevægelse. Og så langsomt gå frem igen. Træk vejret. Læg mærke til, hvad der sker i dine tanker. Læg mærke til, om du pludselig er et andet sted. At du glemmer, du er her, du går. Så gå tilbage og huske, at lige nu der er jeg her, og jeg bevæger min krop langsomt igennem rummet. Hvis du begynder at kede dig og blive rastløs, så læg mærke til det, og så hjælp dig selv. Tro på, at du rent faktisk godt kan gå tilbage og bringe fuld opmærksomhed til det, du laver lige nu. At du går, mærker fødderne, mærker benene. Læg mærke til, hvordan benene bevæger sig. Måske er der nogle bestemte muskler, du mærker i benene. Husk at trække vejret og lad kroppen slappe af.
Læg mærke til, hvis du begynder at få travlt. Og nu vil du bare have det overstået. Du går uden mål. Du skal ikke noget. Du skal bare opleve at gå. Opleve, hvordan det er at gå her igennem rummet. Du kan også lægge mærke til, at du bevæger kroppen igennem luften. Måske har du en kontakt til luften omkring dig. Og se det virkelig som en meditation. En øvelse i at gå tilbage, hver gang vi går ud. Læg mærke til, hvis du begynder at sammenligne med andre, eller sige til dig selv, at du gør det forkert, eller at det her, det er sgu åndssvagt, eller bare læg mærke til alle de tanker, der kan komme, og så se det som tanker. At det bare er tanker. Og dem behøver du ikke at tage dig af lige nu. Lige nu skal du bare opleve at gå med fuld opmærksomhed på den ene ting. Løfte, bevæge og placere. Og nogle gange kan man stoppe op og lige mærke bjerget igen. Mærke åndedrættet. Og prøv at lægge mærke til, hvis du bare går rundt og gør det automatiseret, så vid af, at det du gør nu, det er i hvert fald ikke mindfulness. Gå tilbage til mindfulness, gang på gang. Kan du blive ved med at holde opmærksomheden? Prøv at lægge mærke til, at der er et nyt skridt. Der er et nyt øjeblik. Der er måske nye ting, du kan mærke i kroppen. Læg mærke til underlaget, hvordan det føles. Så når du til sidst kommer hen for enden af din måtte, så kan vi vende tilbage til bjerget. Og så lige stå et øjeblik og lytte til klokken. Og mærk, hvordan du har det i kroppen lige nu. Og så giv dig selv lige lidt ros, for det var I det bare rigtig gode til. Så er det faktisk også spændende at høre, hvordan det var. Og her er ikke igen noget rigtigt og forkert. Hvordan var det? Sådan generelt først. Så kan vi snakke om, at der var noget, der var svært. Men hvordan var det? Hvad lader I mærke til? Ja. Det er guidet, ikke? Man skal kigge sådan, hvordan man går. Man går jo bare. Man går bare. Og det der med, at man skulle tænke over, når man gik, og hver gang man løb til foden eller andet, det var ikke mærkeligt at tænke på, at man skulle løbe. Det var mærkeligt. Ja. Var det andet end mærkeligt? Det bliver lidt kedeligt hjemme med det. Ja, så blev det lidt kedeligt. Hvad gjorde du så, da det blev kedeligt? Så koncentrerede man sig ikke om det længere, og så gik det bare. Ja. Du var lige klar over, nu er det kedeligt. Ja. Og så gik du tilbage igen. Det var rigtig fint. Gav det noget ro? Lidt. Lidt. Ja, lad os høre andre ude på, hvordan det var. Ja. Jeg synes, det var underligt, fordi det er ikke noget, man normalt gør. Så det var en ny oplevelse at prøve. Ja, ja. Ny oplevelse. Oplevede du også nogle ting, da du gik? Altså, var der nogle... Hvad var det, der var nyt og særligt, du lå mærke til? Jeg lagde særligt mærke til... Jeg ved ikke, om der er andre, der har det på den måde. Men jeg har nogle knæskader.
imens jeg går, hvor jeg gør nogle ting med mine knæ, som jeg rigtig skal gøre. Ja. Og det lader jeg faktisk mere mærke til. Ja. At jeg ikke var på at lade være. Så du kunne rette lidt op på det, eller? Ja. Mm. Ja. Godt. Andre, der havde oplevelser? Ja. Uffe? Ja. Jeg synes måske, det var kedeligt, fordi det blev hurtigt meget ensformligt. Altså man gik fra den ene ende, så til den anden ende, så til den anden ende. Det er ligesom, når man ser en tiger i bur gamle dage. Jeg ved ikke, om jeg synes, det gav så meget, som det løb til, jeg synes, det skulle. Du bliver klar over, hvor hurtigt vi kommer til at kede os, ikke? Meget. Og hvor hurtigt vi bliver rastløse og bliver et andet sted hen. Ja. Og det, vi bliver et andet sted hen hele tiden hurtigere og hurtigere. Det hænger måske lidt sammen med det, vi snakker om med stress. Ja. Lad os nu forestille os, at man er højt op i gear. Så kan det være, at man kan lige komme ned i gear. Bare med at lave sådan en lille øvelse et par minutter. Det er det. Jeg synes, det var meget nyt. Jeg synes, det var rimelig svært at holde opmærksomheden, fordi samtidig som de andre siger, at man kommer hurtigt til at tænke på det andet, fordi at det bliver sådan lidt ensformigt, men så samtidig så er det også godt nok, at man lige skal tage sig lidt sammen, og så gøre det, man gør lige nu, i stedet for at tænke alt på alt muligt andet, som ikke er væsentligt lige nu. Ja. Lad os nu forestille os, at man lige bruger et par minutter. Jeg kalder den her øvelse slow motion. Vi går lige i slow motion. Ikke? Og man er helt oppe i gear. Og man så lige kan... Det er jo ikke altid, man måske lige skal sætte sig ned og lave en øvelse, eller man lige har en øvelse i ørerne. Men man kan altid gå langsomt. Den har vi jo til rådighed altid. Okay. Jeg har engang haft en læge, som brugte den hen ad hospitalsgangen. Fordi så fik hun lige lidt mindfulness selv, mens hun gik med sine gamle patienter, der gik med rollator. Så lavede hun gående meditation ved siden af. Og så kom hun så lige lidt ned i gear. Og det hjalp hende i løbet af dagen. Det kan være, at der er andre tidspunkter, at I kan bruge det. Er der nogen af jer, der tror, I kunne finde på at lave det? Sådan er jeg selv. Ja. Altså jeg tænker, at det kunne være smart at prøve at se, om det havde en påvirkning i længden. Altså nu har vi prøvet det 1 gang, så ser om det virker efter sådan 5 gange. Det er det. Hvordan det sådan ændrer, hvordan du tænker om det.